Ja, og vi er så på tur med vores kat. Her ser vi Baspigen. Hun kører. Prøv at kigge på Basmanden. Hej. Hej. Du må gerne sige noget. Hvad laver du, skat? Jeg har hentet dig. Og hvem har du med i bilen? Vi har Freja med. Okay. Vi er ude at hente far. Ja. Der har vi misserne. Frille. Frille mis. Frille mus. Frille mus. Hvis man kan høre lyden, så er det lyden af... Det er ikke fuld af begejstring. Nej, det er dyrplageri det her. Nu lægger vi det på YouTube. Det er ikke dyrplageri. Du har da mor med. Om lidt, jeg kan ret sige dig, hvis hun pisser på hathylden, skat, så koster det en ny, og den er ikke billig. Ja, Så må den stå og lufte lidt derhjemme. nu er vi i rundkørslen ude ved Hollufgård, kan vi se her. Hvorfor Fantastisk. snakker du lige pludselig... Hvad? Hvorfor snakker du lige pludselig så dannet? Jo, hvis det skal være på YouTube. Nå. Folk, der kan forstå det. Hej, Sig det, folk siger det på engelsk.